100 kroner. Højsler. Hvad koster de? 6,5. Det var faktisk ikke særlig meget, når jeg tænker over. Det er måske 15 stykker eller noget. Det er ikke 15 stykker. Men de koster 6,5. Ja, 6,5. Så det er også næsten 15 stykker. Er det? Det er det da. Fordi det er 6,5, ikke? Så er der stadig 3,5 tilbage, ikke? Og hvis vi nu siger, vi tager 10, ikke? Ja, okay. Hold da kæft. Og de der tilbage der. 15 højsler om Jeg dagen. er faktisk ikke engang særlig klog, vel? Jeg synes faktisk, det var ret klogt sagt. 15. Det er sgu ikke i sammenhæng, når man tænker på, at du drikker 15 højsler om dagen. Jeg er måske ikke så klog, men hvis det ikke er 15, så... Du sidder og filmer, gør du? Mm. Du sidder og filmer. For helvede, mand. Det har du gjort hele tiden, ikke? Det har du gjort hele tiden, Simone, ikke? Hold kæft. Jeg bliver ikke ked af den. Ej, lad være. Er mine bukser gået op? Ja, det er faktisk. For helvede, jeg kan ikke klare det, jeg presser ting også. Jeg kan ikke klare det. Jeg bliver sgu så ked af det. Jeg bliver sgu så ked af det, Simone. Nej, hvor helvede. Ej, kan du se mig eller hvad? Ja.